I got the brains, you got the looks. Let's make lots of money. Lars, jeg hørte, du elsker Pet Shop Boys, It's a Sin. Og den sang, jeg lige sang før faktisk, refererer faktisk til Sorbonne-universitetet. Hvis man lige kigger ud over, hvor åbenlyst homoseksuelle og dygtige og kreative de to drenge fra Pet Shop Boys var, for lidt fransk er man vel altid, så er der faktisk noget IT-ting, som er helt ekstraordinært. Ligesom her, ikke? Her, hvor jeg står i mit atelier, fordi hvad kan fortøjet af kvinder som maling, kunst, seksualitet? Du elsker at spille op til lir, og du hader møgluder, så er vi to. Du er alene far, me too. Og en pointe. Du er hverken et dårligt eller et godt menneske. Du er et fucking menneske, du har forstået, hvad det handler om at være et menneske. Du tager den her tur. Du har fået ringside-billetter til verdens potentielle ende. Nyd turen. Elsk det. For jeg fucking elsker dig.